Julex, kan du ikke være sød og hjælpe mig? Mit hus er sprunget, og jeg er alene på min vej. Hey Chase, hvad er det dog, der er sket? Er dit hus sprunget i luften? Ej Julex, ja det var super duper træls. Tror du ikke, der er noget, vi kan gøre? Jo, ser du, jeg er faktisk et kæmpe stort Minecraft-geni. Jeg har den her kæmpe bog med alle mine recipes. Men hey Julex, jeg synes det er mærkeligt, at du bygger mit hus ud af TNT. Nej, der er slet ingen grund til at bekymre dig, for det her, det er det hus, som jeg bedst kan lide.